Her ser I de kommende bygninger af vores destilleri. Og her ser I en del af vores skov. Herinde der har vi gemt vores skat. Og ja, hvad er det så? I det her tilfælde, når det er destilleri, så er det selvfølgelig et whiskyfad. Den 24. april 2011, der gemte min kone og jeg et lille fad herinde i skoven. Det er godt 4 år siden. Nu skal vi ind og se, om det stadigvæk er her, og om det er ved at smage på. Det er lidt tæt her, men vi skal nok komme frem. Det er jo whisky, vi skal have fat i. Så kan I se her, der er nogle af de store storme, efterårsstormene, der faldt nogle græntræer ned over whiskytønden. Grenene ligger her stadigvæk. Men hvis vi er heldige, så ligger tønden her også. Nu går vi ind. Se her. Det bliver rigtig spændende at smage det her. Det bliver virkelig spændende.